Så de har lige givet den en traktorsnæge. Prøv på et billede af moren også, hvis det er. Nej, lad mig tage godt fast i min ting. Er det den, far? Ja. Jeg synes, fordi det er lidt svært at kende. Den der tror jeg kommer til at ligne rigtig meget moren, den der. Snør, den har lige fundet dit snørbånd. Nu sidder lige og skider, Mathias. Ja, der kom lige nogle lorte der. Her, der er han. Han greb det nye. Hold lige de venter der. Men jeg var flytter. Og så lader du den flytte. Den er skidt lidt. Ja, den kæmper lidt. Den kan ikke blive at stå stille, mens den gør det. Den ser lige så indfoldig ud som alle andre hunde. Den vil. Og nu fordi jeg skal også lige huge på. Lad mor lige mor holde den. Mor? Mor, vil du ikke holde bare lidt? Jeg skal også have. Det er helt utroligt, den farens øjne, den her, hva'? Har du set det, Jesper? Ja, den eneste, jeg har. Lad os lige på, Mathias. Den helt lyse også enormt kær, ikke? Ja. De er jo kære alle sammen på hver sin måde.